Aftenen lakker mod enden, og desserten skal nu laves. Den består af lidt kage, som er lavet med sådan en bastogne-kage i bund. Så er der en mørk chokolademus på toppen. Så er der en hindbær-coulis til, lidt frystørret hindbær, og så lidt frisk mynte. Det er super simpelt at anrette. Man tager sin coulis på tallerkenen. Når du har lavet sådan en lille dut herovre, så tager du bare en ske, kører ind i midten og trækker. Så skal kagen på. Tætter den på. Sådan her. Lidt frystørret hindbær, som giver sådan en lille bitte smule bitterhed til desserten. Selvfølgelig også lidt crunch. Og lidt frisk mynte til at runde af på. Velbekomme.